Sonic er sted. Det er mange, der har den finale. Kunne det have været den her finale? De har kørt stærkt alle sammen i dag. Det ser ud til, at det er nummer 5. Der stiger frem. Det er fint, Christensen. Velkommen. Jeg har en grøn plads. Han har sagt godt lige der, for jeg har ikke set noget kørt op, men de står meget dumt. De ser fint. Ja, nummer 29, tror jeg det var. For det første. Nummer 029, det er Lasse, der har egen plads. Anders og Sebastian kæmper hårdt om tredje plads. Sebastian går højt. Så er der en lærer Philip, der springer. Så er det for fint, og vi kan slå ned. Og det er Philip, der har spidsen. Lasse på anden plads. Sebastian der rykker op på tredje plads. Anders på fjerde plads. Michael går lige op på femte plads der. Ja, han har ved på, det tror jeg ikke er. Det bliver Philip, der vinder det. Han har lige tid til at lige tilbage til Lasse. Sebastian og Anders. Sådan der. Vi går videre til A-finalen sammen.